vi tilbage igen med en ny episode The Forest. Nej, jeg kom fucking til at tage bordet. Nej, Jeg vil gå ned og række. Fuck. Det var det, jeg sagde, vi ikke skulle. Ja, så er det med en. Nå. Men vi er her med en ny episode. Og hvorfor fuck kaster jeg op, når jeg går med stendag? Hvad er sådan fucking lorteting allerede fyldt, eller hvad? Se. Sådan der. Okay, så jeg kan også lige lave en stickholder. Stickholder. Kom og spørg. Mangler 2 sticks. Sige, jeg har fået noget. Har du meget? Ja, jeg har 3 øjler. Ingen kaniner. Nok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stykker dådyrkød. Du ved meget, jeg har. Ingenting. Ja. Men jeg overvejer, som vi skal have den, der hedder Small Garden. Ja. Den kræver 2 blocks at bygge. Der kommer jeg tilbage med nogle flere sticks. Holy fuck, hvor mange sticks er der lige der? Der er i hvert fald over 20. Okay, nu skal vi bare have fat i en masse træ igen. Vi skal nemlig have lavet det hus deroppe. Vi er næsten filmet i 3 minutter. Godt. Ja. Modeller op der. Der kom 5 stykker ud af det der. Jeg smider lige min i den her lockholder her. Så du bare lige kan tage den derfra, når det er, vi skal bruge. Så vi selvfølgelig skal med sammen. Og jeg regner også med, når vi kommer langt nok, så regner jeg med, at vi begynder, begynder at lave væggrunter, hvor vi bor og sådan noget også. Ja. Bare lige så vi er sikre på de der lottekanibaler, der vi bare kan skride. Og det skal være lukket helt af, så det ikke kan komme ind. Hey, har vi fanget noget? Nej. Jo, vi har fandme fanget en kanin inde i vores fælde. Den ham ordner jeg lige. Vi giver ham lige en omgang. Hvad var det, jeg sad og tænkte på? Var det lige flækket, den der lotkanin der? Backdale. Der kan man komme by pound. Og fandme sådan en kanin i halsen. Smider vi lige den på. Se. Ja da. Der er en fin kanin down. 7. Skal vi tage en lås af den her? Nej. Ja, hvad er du i gang med at bygge? Ikke noget. Jeg begynder lige at lave en log sketch, fordi det har mange nummer. Storage.
explosive holder, weapon rack, medicinkabine, snackbar. Hvad er det her for noget, altså? Hvorfor kan jeg ikke lave en lock switch? Det mener, at man ikke kan lave den der tree bridge endnu. Lol, man kan lave wooden target. Man kan jo se skyde. Custom roof, custom floors, custom foundation. Det kan man ikke lave endnu noget af det. Wooden path. Deerskin. Hvorfor kan jeg ikke finde den der forpullede lock switch der? Kan du finde den? Der er lock switch. Jeg prøver lige nogle stykker her. Lad nu være. Resten tilbage her. Ja. Så nu skal jeg lave en tur ud med min slæde her. Ude med min slæde. Ude med min glæde. Fandme en rabbit. Fucking got you, bitch. Da kæft, der kunne jeg eddermame ses timber. Jeg vil selvfølgelig ikke se, hvor lidt energi jeg har, for grund af grødskeskåren, han kom på. Ja, perfekt. Nej, lige ned min lock switch. Ja, det er fint. Jeg er lige til at smide i. Der. Kom her. Hvorfor har den der lorteøkse der igen? Oh god, jeg er sulten. Så er det godt, jeg har noget mad, der hænger til tørre. Det må egentlig ikke smage værst, sådan noget tørt kød egentlig. Jeg tror faktisk, det smager fint nok. Det er sikkert nok. Der er én ting, jeg smagte fra et rådyr. Det var eddermame også godt. Det var rådyrmørbrad. Fuck, det var godt. Det er bare så meget nemmere bare at fylde sådan en lock switch herop. Nu har jeg en fyldt lock switch. Ja. Du vil godt, hvis vi bygger to, skal vi jo få det fra to forskellige steder. Det kan vi da bare godt. Okay, og jeg kan ikke tage nogen af de her locks. Det kan jeg heller ikke. Prøv at gå væk. Prøv at give slip. Prøv at gå væk. Prøv lige at gøre. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvor lang tid skal sådan noget kanin hænge? Det er ikke. I et godt stykke. I et godt stykke tid, eller hvad? Ja. Timber. Oh god, det er nede, når jeg lige fyldt sådan en fucking loksløs. Kan vi ikke samle lort op derfra? Det koster 94 det her, og der er 23 oppe. Oh god, det ser fedt ud, det der går ned i vandet. Sådan, fordi det hænger sådan lidt ud, og det ser mega awesome ud. Giv mig nu det træ her. Jeg skal ikke styre den. Kan du stadigvæk ikke tage ned af det? Nej. Jeg kan godt finde det der marker der, hvor der står, man kan samle det op. Jeg kan fandme ikke ligge på det.
Så nu har jeg så lidt energi, at jeg ikke engang kan løbe. Spawner der nyt loot ind i flyet? Spawner der noget mere loot derinde? Ja, hvis du går ud og så går ind igen. Gå ind og sæt dig på bænken, så får du mere energi. Gør man? Ja. Nu er jeg lige... Jeg tror du, jeg bygget den. Fordi... Bare for at kunne sidde og se på, at du arbejder. Ja. Fuck, hvor nice. Så har vi ikke brug for cola eller noget. Oh god. Hvad tog du? Det. Hvorfor står min lockscratch midt herinde midt i vores... Prøv på at bygge vores nye hus. Der. Nu står han der. Har du også lavet en? Nej. Lol. Nå. Så. Oh fuck, hvor blev den af? Der var den. Nå, jeg kan stadigvæk ikke tage noget af det. Au, for helvede. Så fik jeg lige et slag af sådan en lotteøks der i ansigtet. Jeg ved godt, du fyrede den øks lige ind i hovedet på mig. Mm. 31 ud af 94. Jeg kan godt lide den måde, The Forest er lavet på. Ja. Men jeg har kun halvt liv, og jeg er fucking sur. Jeg flækker bare lidt træ her, så tager jeg ser mit kanin, der er det færdigt. Det begynder da at tage form, det her hus. Hvis man laver sådan et bed, der i multiplayer, tror du godt, man kan sove så? Ja. Så ser mit rebel her, det er færdigt. Oh my god, hvorfor bliver det ikke færdigt? Sådan noget lort. Jeg er nødt til at æde sådan en fucking lortebar. Eller to. Flækker jeg lige en fugleflage foran, hvad der er ved at flække et træ. Og godt temper ned over huset, mand. Jeg ved ikke, om du vil mærke til det. Fuck, ej, det er skønt, det er ved at tage form. Mm-hmm. Men der er stadigvæk no collision i det. Ja, jeg ved det. Sprinter du ikke også altid, og så har du skiftet den? Jo. Det er fandme bare god standard. Nå, handjorden gik lige offline på Origin. Har vi tjekket, at der ikke ligger træ nede i vandet, men så... Nej. Det gør der ikke. 51 ud af 94. Ikke dårligt. Nu fræser vi også bare frem og tilbage i flækker træ. Ja. Det er jo sygt det der. Jeg vidste ikke, at man bare kunne lave sådan en bænk og så få energi af sådan noget. Meget praktisk. Ja, praktisk og billigt. Mm-hmm. 2 logs, så er den oppe på. Jeg regner også med, at jeg laver den der small garden der. Jeg har lavet en. Nej, jeg skal ikke se. Så står vi sådan en drying rack. Nå, no, godt
en masse. Ej, hvor er det fint. Yes. Har du plantet noget af? Du har ikke plantet noget af. Vi skal vist have frø. Hvordan fuck får man nu det? Jo, er det ikke noget med, at man skal flække nogle planter eller sådan noget? Timber. Skal vi se, er det ikke noget, man gør sådan her? Oh my god. Hvad er der? Du ved godt, du kan putte, hvad hedder det, du kan putte det cloth på din økse. Så, så kan du sætte ild til den og sådan noget. Eller bare fyre en eller anden kannibal i ansigtet med den. Hvor den virker meget hurtigere nu. Af en eller anden grund. Jeg synes altså, øksen der virker lidt hurtigere, efter jeg kom det der lort der på. Fuck, nu er det lort. Det kan også være, den gør. Nobody knows. Det synes jeg egentlig også. Eller er det bare noget, man tror altså nu? Det Fuck, der begynder bare at komme mange logs på nu. ...70 ud af 94. det går fremad. Ja. Yeah. Vi kan godt nå at få bygget det her i dag. Ja. Altså endgame. Ja, jeg er nu heller ikke lige være så sikker på. Hvor det? Solen den er allerede ved at gå ned. Åh, fuck. Og når nu solen den er ved at gå ned, så går det hurtigt. Men når nu solen den er på vej op, så går det også hurtigt. Det er godt. Jeg tror også, vi kan lave det der. Jeg leder lige efter noget træ, om der er landet nede et eller andet sted. Synes jeg nemlig, der gjorde. Nå. Hvor meget mangler jeg? 16 blocks? Ja. 16. Lige 8 til os hver. Ja, det svarer cirka til 2 træer hver. Eller skal vi sige 3 træer til dig og 1 træ til mig? Det er 12 loks, det her vi snakker om. 11. Og jeg har en i hånden, det er nu, så det er 10. Det er jeg også. Jeg kan ikke finde ud af at regne. Det bliver der kun 11. Nej, 10. 9. Undskyld. Nej, for Ja. jeg har 2 i hånden. Plus jeg har en mere med, tror jeg. Jeg har 8 loks. Og det var lige nok med, hvis man kunne tømme loksletchen. Er der ikke kun 6 der? Der er 7. Så loksletchen og en med. Timber. Oh gosh.
4 loks. Jeg ved, der ligger nogle sted. Nej, du er virkelig sin lok med. Ja. Så mangler bare den ene, jeg går med i hånden her. Jeg har lige snuppet den. Du var virkelig med. Jeg kan godt lide, der ligger blade derinde. Ja. Jeg skal se B. Og var det så en seng, eller hvad var det, vi snakkede om? Ja. Den var der. Den kan vi fucking sætte herinde. Det er bare neden, den koster et reb. Har du ikke sådan noget? Nej, jeg har brugt det hele. Vi skal over finde lejer på et tidspunkt. Jamen, jeg ved, hvor der ligger en rimelig tæt på. Okay. Så var Faktisk det... bare lige over vandet, og så over til de her træer, der er på den anden side af ryggen af os. Ja. Skal vi skynde os at gøre det, eller er det dumt nu? Det er dumt. Når jeg går op i vores lille camp, – 21 minutter, er det ikke fint? Så lukker vi bare for den her episode. Det passer lige med sådan en dag. Kommer det ikke op? Bare rope. Hvad? Mangler bare rope. Ja. Kom herop. Ja. Men jeg tror, der er... Nej, der er ikke noget i vores rabbit trap. Snor, lad være med at tænde bålet. Det gør jeg heller ikke. Godt finde på det. Måske. Nå, men vi siger mange tak for denne her gang. Vi ses. Vi ses.